Cecilie, stil dig foran bordet. Det er min ballonklokke. Hold den op i luften. Når jeg tæller til 3, så ringer du med klokken, og så tuller vi kassen fuld af balloner. 1, 2, 3. Ring med klokken, og kassen er nu. Jeg siger, når jeg tæller til 3, skal du ringe med klokken. 1, 2, 3. Og Cecilie ringer med klokken, og Cecilie, jeg tæller til 3, skal du ringe med. 1, 2, 3. Og det er du godt af, der snakker for. Jeg finder lige en trylleslag. Så jeg holder den højt op i luften. Nu skal vi i gang med at trylle. Nu skal vi. Ja, det er en lang lige tryllestav, jeg ikke lukke vil. Sådan her. Det kan jeg høre. Det kan jeg ikke trylle med. Au! Så lige min tryllestav. Stil dig for enden af bordet. Tag den højt op i luften og slå den oven på kassen. Når jeg tæller til 3. Når jeg tæller til 3, sagde jeg. Du har ikke slået allerede, har du det? Nej. Hvis du har slået, når jeg sagt 1, 2, 3, du er fuld af balloner. Hvis du har slået, når jeg sagt 1, 2, så har du tryllet fuld af klistermærker. Hvis du slår, når jeg kun siger 1, så tryller du fuld af vingummibamser. Men når du slår, inden jeg begynder at tælle, du kan selv åbne og tage en ballon. Må jeg lige høre, om I kan klappe af en og sige yeah! Du må gerne lige sige hej til den. Hvor er han sød. Nej, jeg skal lige lave et ballonfyr til dig. Du kan ikke få kaninen med hjem. Så vil jeg lave verdens sejeste ballonpyse først. Jeg laver en lille bitte boble, som jeg putter ned i ballonen.